Se, det er jo sådan, at der er Blues Festival i København. Og derfor så sagde Ole, som har La Fontaine, han ringede til mig, så sagde han, vi skal have det bedste blueshold, du overhovedet kan samle til at komme og spille her i aften. Og det er faktisk ikke løgn, at det er lykkedes. For det er Jakob Christoffersen, der skal spille på tangenter. Så er det Thomas Wang på bas. Anders Holm skal spille på trommer. Og så er der en mand, som aldrig før har spillet på La Fontaine, fordi han er så sindssygt overdrevet god til at spille bluesgitar, og det får man normalt ikke lov til på La Fontaine. Der spiller han nemlig jazzgitar. Men det bliver der ikke noget af i aften, fordi det er den utrolig fantastiske Ronny Bojsen, mine damer og herrer, på guitar. Jeg hedder Michael Flikker og skal spille på saxofon. Og vi skal spille en hel masse musik, som jeg har skrevet. Det har jeg glædet mig længe til med at spille med de her drenge. Så det bliver fantastisk. Og det håber jeg også, at I synes. Vi starter med et nummer, som er en hyldest til en øl oppe fra Skive. Den hedder Hancock. Thank you.